Hallo sammen, og velkommen til sådan en lille infovideo, hvor jeg simpelthen vil fortælle, at her i juleferien, der rejser jeg jo til Kenya i juleferien, og så tager jeg den første til midnat, altså den 1. januar. Så jeg vil bare sige, at alle de videoer, der kommer ud sådan her fremover de næste 11 dage, eller ikke 11, altså jeg tager afsted den 21. jo, så fra den, mellem den 21. og den nok den anden. Der kommer det til at være pre-recordede videoer, der kommer ud på kanalen. Så bare lige være klar over det, og jeg kommer nok til at svare på kommentarer sådan med det samme. Men ja, jeg glæder mig til at tage til Kenya, og det bliver rigtig hyggeligt at tage derned igen. Jeg var nede i Kenya i 2012, og så er lige slutningen af 2015, så jeg kan godt sige, at jeg er dårlig til matematik. Snart 4 år siden. Nok over 4 år siden. Altså. Deromkring, jeg mener, det var sommerferien 2012. Så de næste par videoer, der kommer ud på kanalen, kommer til at være pre-recordet. Jeg har allerede optaget en masse GTA. Jeg har sådan 7 episoder liggende. Plus jeg har stadig en masse hosteklubs. Jeg har stadig 87 episoder, 89 episoder. By the way, det kommer det nok ikke efter de episoder, så kommer det nok ikke mere. Fordi jeg har gået nemlig død i det overhovedet. Så jeg tror først, det bliver efter 1,9. Men altså Minecraft, kan man ikke. Men jeg er gået så småt i gang med at pakke her. Min tøj og sådan, jeg skal have med, fordi at det er smart at have tøj med, så man ikke skal gå i det samme tøj i 11 dage, det er lidt ulækkert. Det er sådan cirka 11 dage. Men det skulle i hvert fald være det for den her video. Jeg har også lige opdateret min setup lidt, hvor jeg nu bruger min den her skærm som hovedskærm, og så har jeg en skærm herover, og så har jeg tredje skærm her, som er et dårligt tv, men meget lav resolution, men det er sgu fint nok. Men jeg skal til at optage nogle flere videoer, som jeg kan pre-recorde lige om lidt her. Altså, en masse pre-recorded videoer. Jeg skal have nogle ting, som jeg kan lave den sidste advent her på søndag. Fordi at der ikke rigtig kommer nogen gode, som jeg synes selv på sidste adventskalender. Der var kommet en, hvor jeg som sagde, at jeg skulle spille Prison, men det gad jeg ikke rigtigt. Men det gider jeg stadig heller ikke rigtigt. Så hvis jeg har nogen forslag til det næste adventskalender, så må I meget gerne skrive dem ned i kommentarfeltet til min næste adventskalender. Og ja, i hvert fald håber jeg, at den video, please like, comment og subscribe. Hvis du skal prøve at have det til morgenmad, det er nogle bacon ikke til noget. Du må også gerne skrive en ny episode ned i kommentarerne. Men i hvert fald. Peace.